Hej alle sammen. Velkommen i dag. Der har vi så Emma med. Og vi skal så lave en eller anden klam challenge. Som I nok kan se, så er en masse klamme ting foran os. Nogle gode, nogle dårlige. Ja, så vi prøver. Og det er noget spændende wheel challenge, som jeg kalder det. Så jeg synes Emma, hun starter med at dreje hjulet, og vi har en hjul på hendes mobil. Inde på sådan en app. Så yes, vi prøver. Yes, så det var så Emma, som der så har du taget det start med, så hun trækker et nummer på skålen med. Nej! Og så har vi en seddel her, hvor der står alle tingene på. Så den første ting, det er smør. Det smager sådan alt. Det bliver så meget drillet med det Det er ulækkert. der begynder så bare at spænde. Det var så mig. Jeg kan ikke lide smør. Hun er med. Din taber. Ja, hvad fanden er bedst? Det ved jeg ikke. Ej, jeg kan ikke med smør. Okay, der er en af hver. Så. Fuck, det her det er ulækkert. Jeg fortryder, at jeg er gået med til det her. Det laver sådan en sandwich. Ja. Nå. Vi kan svømme igen. Seriøst. Jeg synes fandme, at Okay, smør ja. er slemt. Ad. Vi går så. Ja. Det er så meget igen. Ej, det var klam. Nu er jeg få nummer 7. Ja! Du skal spise det der chili. Okay, lige en lille sjov fact omkring det her chili. Jeg er ikke god til at spise sådan chili. Det var en sjov fact. Så Emma, hun har så krydset fingre for, at jeg får. Wow. Hvor jeg får chilien. Og okay, det er rigeligt det der. Det er chili for helvede. Jeg skal ikke begynde at hyle. Jo. Det kunne fandme være sjovt. Okay. Det var den dækker smag en hundekiks. Og det brænder. Så fik Emma så turen endelig. Fuck, jeg håber det får mig jo. Hun fik så det der. Jeg har aldrig smagt det der, hun siger, det smeltede skumfidus. Det smager virkelig godt. Det er ikke det, du brugte før. Nej, jeg har brugt den her. Okay. Okay, så fik jeg syre. Det smager virkelig godt. Ej, det er virkelig... Det er så unfair. Jeg har lige fået chili og hundegis. Det er sådan... Der er flere gange, hun trykker, hvor hurtigt kører den. Ja, det er så mig igen. Jeg sagde, du ville få et lidt dårligt. Ja, Åh, få den her vanilje til. jeg får noget vanilje af frøderen Amanam. Det er Så så bliver du en glædet kat. Emmas kat Pan, der prøver på at join. Det ser lækkert ud det her. Fuck, hvor nice. Og faktisk ikke så meget som vanilje. Nå. Det er noget, min mor hun har købt. Jeg kunne ikke tro, noget helt forkert på. Det var meget sjovt. Har Pan. Du vil være på bordet. Du smage? Nej. Det var så pænt. Ej, det er mørkt her. Nej. Ej, helt. Han både lige rigtigt. Jeg skal have chokolade. Nej! Jeg ved ikke. Det er mærkeligt at spise, synes jeg. Det smager ligesom mælk i chokolade. Det er så Emma igen. Jeg gemmer det der, hvis det er ulækkert.
Det er så Emma igen. Jeg vil have lidt basilikum noget. Det er godt. Hvad er det for noget der? Drik det. Ej, hvor ulækkert. Ja. Det er så mig. Det er så meget. Ikke mig jo. Du får mig jo. Jeg gider ikke mere. Og Emma insisterede på, at den ikke skulle med. Og Tror du det? det lugter meget af mayo. Hun blev ved med at sige, at den ikke skulle med, fordi hun ikke kan lide mayo, tror jeg. Peanut butter. Hvad sker der, seriøst? Du ved ikke. Det tror jeg ikke. Jeg elsker det. Det kan man fandme godt se. Nej. Nu skal du tage den. Tusind tak. Er det med? Ej, nu har du set det her. Jeg kan ikke lide syltetøj. Tog det? Ja. Okay, nu vil jeg prøve min opfindelse. Meget. Skal jeg sådan noget? Men nu har vi ikke flere ting at spise. Nej. Men jeg synes, at I skal gå ud og tjekke Emmas kanal. Fordi at vi har også lavet en video på hendes. Så smid et link i kommentaren til jer. Beskrivelsesboksen sidder med væsker til mig. Jeg er rimelig ny stadigvæk til der, og I må meget gerne like, subscribe, gør et eller andet, vis jeres kærlighed. Et eller andet. Jeg er ny til det her, så yes. Men jeg smider et link til hendes side i beskrivelsesboksen. Tilfreds? Ja. Så det synes jeg skal følge. Og så ses vi jo bare næste gang. Moin.